Tusind tak, Pia. Ja, det er smukt at se jer alle sammen her. Og det er en spændende udfordring at skulle lave den her koncert. Jeg har altid holdt rigtig meget Bob Dylan, lige siden vi hørte det som helt små fra forældrenes pladesamling. Jeg har selvfølgelig overvejet meget, hvordan det skulle gøres det her. Og jeg har lavet en blanding, eller jeg lavede en blanding af at spille sådan indtryk, og af at spille selvfølgelig nogle sange. Den jeg spillede her, det var Ring Them Bells, og det jeg startede med var sådan en lille overture med et blandet citater fra Rolling Stone. Nej, Rolling Stone, det var ikke der nogen, der overhovedet genkendte. Og sådan vil det nok lige fremover den næste 50 minutters tid. Men jeg fortsætter med den her, der hedder Masters of War. Thank you.
Og det er en utrolig fin kærlighedssang, der hedder Make You Feel My Love.
Sache, der gute gange country pie, som jo, som mange andre gode sange minder om andre gode sange. Den her minder lidt om en Eichert Rhythm. Så vi, nu kommer der en anden god gammel kendt. Thank you.
for det. Det var You, Don't Think Twice, It's Alright. Og nu kommer der en, der hedder Disease of Conceit. Det er altså skønt at sidde og dele den her musik med jer. Tak fordi I er med til. Thank you.
Vielen Dank an dich. Die Wanne. Danke, die Wanne. Danke, die Wanne. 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 Die